De har bygget en galge på bakkens top. Jeg har 25 minutter endnu. Hele byen vil se, jeg bliver klynget op. Jeg har 24 minutter endnu. Jeg har sunget om frihed og vold og tvang. Jeg har 23 minutter endnu. Om lidt har jeg sunget for sidste gang, og jeg har 22 minutter endnu. De har givet mig det måltid, som jeg bad dem om. Jeg har 21 minutter endnu. Min kop, den er tømt, og mit fad er også tomt. Jeg har 20 minutter endnu. De har venligt spurgt mig, om jeg nu var mæt. Jeg har 19 minutter endnu. De har givet mig ild og en cigaret, og jeg har 18 minutter endnu. Jeg har skrevet et brev til diktatoren selv. Jeg har 17 minutter endnu. Han svarer, hvor nej, bliver sgu ingen appel. Og jeg har 16 minutter endnu. Jeg har bedt om noget hos den store mand. Jeg har 15 minutter endnu. Min fejl var, jeg ikke tænkte ligesom han. Og jeg har 14 minutter endnu. Se, nu sender de mig den sidste gæst. Jeg har 13 minutter endnu. I døren, der står der en sortklædt præst. Og jeg har 12 minutter endnu. Jeg har lyttet til den prædiken, og så man holdt. Jeg har 11 minutter endnu. Han talte om helvede, men her er skide koldt. Og jeg har kun 10 minutter endnu. Se, nu prøver de om rebet kan bære min vægt. Jeg har 9 minutter endnu. Men hele lortet fungerer perfekt. Jeg har 8 minutter endnu. Hør nu, rasler der en nøgle i min dør. Jeg har 7 minutter endnu. Mit hjerte hamrer, min mund den er tør. Jeg har 6 minutter endnu. Mellem 2 mænd der går jeg på svage ben. Jeg har 5 minutter endnu. Min krop den er kold, og min ryg er som en sten. Jeg har 4 minutter endnu. Her på bakken der siger jeg, mit land er skidesmukt. Jeg har 3 minutter endnu. Et ræb om min hals, ingen håb om flugt. Jeg har 2 minutter endnu. Jeg er helt alene, jeg har ingen ven. Jeg har 1 minut endnu. Og ingen ved, hvor jeg nu går hen. Tusind tak, vi holder en kort pause.